det, der er specielt ved at arbejde her på hotellet, det er, at vi er rigtig gode til at have det sjovt med hinanden. Det er ligesom at være sammen med sine venner, når man er på arbejde. Og det er meget vigtigt for os at skabe de personlige relationer til de gæster, vi har på hotellet. Og det er også med til at gøre det til en rigtig god hoteloplevelse.